Kender du Jesus? Johannes evangeliet 17. Og dette er det evige liv, at de kender dig, den eneste sande Gud, og ham, som du har sendt, Jesus Kristus. Mange ved meget om dollar, om Jesus og den hellige ånd. Men kender alle Jesus som den Gud og Herre, han virkelig er? Vi kan studere Bibelen, hvilket både er sundt og godt. Vi kan høre evangeliet, gå i kirke, være sammen i fællesskaber. Men kender vi alle Jesus og Gud, vor far, og den hellige ånd? Et eller andet sted står det om. I studerer skriften for at finde ud af, hvem Gud er, og derigennem opnå frelse. Men mig Jesus vil I ikke komme til. Frit sagt. Du kan læse en bog om en person, ja, se en film om personen og hans liv, men keder du dig personen personligt? Har du levet sammen med personen? Nej. Det samme med Gud og Jesus og den hellige ånd. Mange har aldrig levet sammen med hverken Gud eller Jesus i den hellige ånds liv, eller personligt oplevet ånds åbenbarelser, som vi kalder det. Mange har Gud, Jesus og den hellige ånd som en slags teologi, teoretisk forståelse, som nok giver nogle gode livsværdier. Nogle gode retningslinjer går sund livsstil, hvor man så vidt det er muligt, lever nogenlunde fint moralsk set. Men de mangler en ting. At kende Jesus, som han virkelig er. Det kræver, man lever sammen med ham, det kræver, man er et med Gud i hanånd. Det kræver, man ser og hører Gud i Jesus i sit liv. Jeg ved ikke, hvem du er. Men vi kan jo spørge os selv om. Hvorfor er der så mange retninger inden for kirkerne i dag? Vi ved nok, ikke alt står i Bibelen. Seven kan ikke studere os til alt, vi skal her i livet. Der må vi have den hellige ånds liv og åbenbarelser i vores liv. Vi må selv personligt være gjort levende, så vi ikke lever et religiøst dødt liv uden den levende Jesus hos og i os. Johannes evangeliet 17. Og dette er det evige liv, at de kender dig, den eneste sande Gud, og ham, som du har sendt, Jesus Kristus. Amen.